Dum. Okay, skal Kan I gætte, hvad det er? Hallo, Marius. Vi har en kæmpe masse puder. Nej! Og 2 psykopater. Okay, Okay. Marius, gør så. Vent, så du skal komme se mere. Okay, er I klar? Er I klar? Nej, okay, det bliver til en fight. Okay, er I klar? 1, 2, 3. Fix dig. Nej, hallo, han skal lige Fjern fikse dig. det der. Så får du lige det smukke. Så totalt væk med lastbiler, mand. Benjamin. Lasninger. Okay, lastbilen har lige sprunget, og nu er det sølvfisken, der skal... Lastbilen har lige sprunget, og nu er det sølvfiskens tur. Nej, undskyld, guldfisken. Det var så... 3, 2, 1, nu. Bare røde, kom. Go jump.